Hej og velkommen til endnu en modding video. I dag der skal jeg vise, hvordan vi sætter de her cargo lygter på. Det er faktisk præcis samme måde, som man sætter de her LED lamper prefab på, som jeg lige har lavet i min sidste video. Princippet er faktisk præcis det samme, men jeg viser lige endnu en gang, og så prøv at se de to videoer, hvis det er nogle lygter, I har udefra, at I gerne vil placere på jeres køretøj. De her lygter, de er lavet af Cotmods, så jeg lægger et link i beskrivelsen, så I kan hente dem. De er, så vidt jeg fra Claus' side har fået at vide, Claus fra Cotmods, at de er til fri afbenyttelse. Så det skulle ikke være noget problem i det. Jeg lukker lige her, og så henter jeg min John Deere traktor, som de skal sidde på. Og hvad hedder det? De skal selvfølgelig sidde på kabinen her. Og vi skal have lavet en transformgruppe, hvor de skal være. Og der trykker vi Create Transform Group. Og den kommer så derned, og den kalder vi Cargo. Enter. Trykker på den. Ctrl X. Og så op under. Vi skal lige have den der væk, ind under Lights, Ctrl V, så ligger den dernede, og så trykker vi Create igen, Transformgruppe, ligger den dernede, og den kalder vi stort C, og så 1. Stiller mig på den lige tryk en gang, Ctrl X, op under Cargo, Ctrl V. Så skal vi have importeret den her lygt, og der skal vi selvfølgelig lige have den flyttet over i min mods mappe, og der har jeg så her to roller, en der hedder Heller Cargo, og en tekstur. Texture, og der markerer jeg begge to, og så trykker jeg bare på kopier, og så skal jeg over i min John Deere, og den ligger her. Og der ligger sådan en texture map i forvejen, fordi den er ikke blevet slet sådan. Så hvis der nu ligger en i forvejen med nogle teksturer, så skal jeg selvfølgelig ikke slette den. Sæt ind, så skal I sørge for, at de hedder det samme, og så skal I rette alle stierne, hvis det er det, der er nødvendigt, i stedet for at have en map, der hedder tekstur med E, og en, der hedder uden E. Men ja, det er en anden historie, det er oprydning i et mod. Nu ligger de herinde, og ind under Heller Cargo, der ligger i3D-filen, og XML-filen ligger her også. Og XML-filen er faktisk lidt muligt interessant, så den edit with Notepad++, og så kommer det her. Den skal hente i3D-filen i den mappe, der hedder Heller Cargo, så det er vigtigt, at det ligger i den mappe, ellers virker den nemlig ikke. Og så fortæller den, hvorfor nogle noder, der skal lyse, hvornår og hvordan. Så XML-filen fortæller faktisk alt det, som vi skal bruge. Eller gør alt det, så vi skal ikke skrive så meget. Vi lukker bare det her igen. Væk med det. Og den der, og så skal vi have placeret den her lygte. Og der trykker jeg her på File, og så Import. Og så ind under min John Deere selvfølgelig, ind under Heller Cargo, trykker jeg på Cargo-lygten og åben, og så ligger den så hernede. Så stiller jeg mig lige og trykker på den. Ctrl X, og så op under C1. Ctrl V. Så har jeg placeret den ind i den der, og det er den der transformgruppe, jeg skal flytte med, hvis jeg skal flytte med. Jeg skal ikke flytte på den her ned, for så går der totalt kage i det. Så husk den transformgruppe, I har lagt, eller lavet til lygten, at den I skal flytte med. Vi flytter den op. Bup. Og så vi kan få den ramt ind der, eller rammet ind. Få den ind på taget her, et eller andet sted. Jeg stikker den op en lille smule op gennem taget, der ser det ud som om. Sådan der, ud. Og den skal bare sidde. Ja, den skal bare sidde cirka der. Godt. Så er den placeret. Så skal vi have placeret et par stykker mere, tænker jeg. Vi skal nok have. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal have. Men jeg tænker at placere en med ved siden af her, og så en der og en der. Så i første omgang, så trykker jeg bare på Ctrl D, og duplikerer jeg den. Så går jeg selvfølgelig lige op og omdøber den til C2. Så trækker jeg bare lige den over, så den skal være, den skal være der. Så tager jeg igen den her og Ctrl D. Og så husker jeg lige at kalde den for 3 selvfølgelig. Og så heroppe ved Translate X, der sætter jeg lige et minus foran. Så hopper den nemlig over på eksakt samme position i den modsatte side. Så gør jeg det, jeg hopper op på C1'eren, og så trykker jeg på Ctrl D. Kommer der en ny en dernede, og den kalder jeg selvfølgelig 4. Og så sætter jeg igen minus foran. Whoopty. Så har vi placeret 4 lygter. Det gik stærkt.
Og de skal sidde der. Så åbner jeg dem alle sammen her. Og så kommer det mega underligt. Jeg stiller mig på den der, og så slår jeg slet. Den der, slet. Den der, slet. Og den der, slet. Jeg skal bare bruge de der. Og grund til at sætte dem på, det er for, at jeg kan få dem placeret der, hvor de skal sidde. Så gemmer jeg den. Jam. Så står der hernede, når den er færdig. Ready. Så skal vi i gang med at skrive noget XML-kode. Vi tager lige den der ned. Tilbage igen. Og så tager vi vores 8R, og den har vi her. Og jeg klikker på den. Edit with Notepad++. Så skal vi have den fortalt, at den skal hente nede ved lights. Ryger vi herned, og der er shared lights i forvejen, men hvis der ikke var, så skriver vi shared lights, og med stort L, det er meget vigtigt, og link node med stort N i node, lige med apostrof, stort C, 1, apostrof igen, og så er det file name, lige med apostrof, og så hedder den Hella Cargo med stort C. Og det gik der lidt kage i det der, kan jeg se. Så er der en cargo. Aflever, eller så undskyld. Hella Cargo, og så igen, så hedder den Hella. Skal vi over kigge, for det er mega vigtigt, at vi får skrevet fuldstændig korrekt. Hella Cargo med stort C og stort H. Det har vi skrevet. Åbner vi her, og så hedder den bare Cargo med stort C. Cargo XML apostrof og backslash, eller hvad den nu hedder, og afslutning. Det skulle faktisk være det. Jeg skulle gerne kunne hoppe ind i den folder der. Jeg kan ikke huske, det kan godt være, at vi skal lige tilbage og rette noget. Det vil vi lige se. Vi kopierer lige den her copy, og den sætter vi så bare ind. 1, 2, 3, 4. Og så retter vi bare her. 1, 2, 3, 4. Sådan, så ved den, at den linknode, den refererer til, den skal hente den lygt og placere den i den transformgruppe. Så skal vi ned og skrive det ind i vores i3D-mapping, for at det overhovedet kan lykkes. Så vi ruller ned. Kopierer den nederste linje bare. Copy, og sætter den ind, sådan der, og så skriver vi her i ID, så skriver vi stort C, 1, og så skal vi have fat i den her node, og så skal vi så lige tilbage i Giants Editor og få fat i den, og så stiller vi os på den der, og så kører vi her op, og så hedder den Indexed Path, og der står så nummeret der, så markerer vi det hele, Ctrl C, tilbage igen, og i noget der, Ctrl V. Så kan vi tage den linje der og kopiere den i stedet for. Så skal vi ikke rette så meget. Så er det nummer 2, nummer 3 og nummer 4. Så skal vi selvfølgelig lige huske ret C. 2, 3, 4. Og så skal vi have rettet de her numre her også. Vi hopper lige tilbage en gang og trykker på C2. Den hedder 1 til sidst. Og den her, den hedder 2 til sidst. Og den her, den hedder 3 til sidst. Hvis I ikke er 100% sikre på det her, så stiller jeg her, og så markerer I det der, copy. Og så kopierer I den i stedet for, så er I sikre på, at det ikke går galt, men jeg ved det. Så jeg, nu kan I se her, den hedder 0, 1, den næste 2, den næste 3. Hvis det gør de, hvis de ligger ind under den samme, ind i den samme transformgruppe, så er det fortløbende nummer. Så nu kan vi godt gemme den der i hvert fald, og vi kan faktisk også godt gemme den der. Så hopper jeg lige ud af den der, og den der, så tager vi ind i spillet her. Hvis den der vil love det, det vil den, så går der lige et øjeste blik. Så er vi kommet ind i spillet, og skal have testet de her lygter. Vi trykker på F en gang, og så tænder de her ringe rundt om her, som I kan se. Jeg skal også lige prøve at hoppe ud en gang, så gør vi sådan der op, så vi bedre se. Hvordan det ser ud, og det ser jo faktisk super fedt ud. Man lige står det rigtige sted. Vi hopper lige ind igen, og så trykker vi en gang til. Og en gang mere, så er det helt tændt fuldstændig. Så cargo-lygter indskrevet. Præcis ligesom de andre.
Jeg håber, I kunne bruge videoen og vil give den et like, en kommentar eller videre. Og sådan her, det er måden, man skriver stort set alle lygter ind på, bortset fra, der er forskel i, om det er nogen, man har et andet sted fra, eller at det er nogen, man har for datamappen med. Men principperne er fuldstændig det samme. Så se nu lige video der, og så prøv. Eller så må I gerne skrive, hvis det er, at det går helt galt. Så skal jeg forsøge at hjælpe, hvis I har prøvet på ud fra mine videoer, når jeg selvfølgelig har tid til det. Ellers er det gerne at sige tusind tak, fordi I har set med, og kan I have det godt, indtil vi ses igen. Hej med jer.